super fascinerende at læse fysik, fordi at det kvalificerer mig til at lære en masse ting, der kan gøre mig i stand til at forstå de ting, der endnu ikke er forstået i verden. Lige pt. Så er jeg i gang med at skrive et bachelorprojekt, som handler om at forstå, hvorfor at nogle malariaparasitter bliver resistente over for medicin. Så for at forstå de her molekyler på et lavere niveau, så kan man bruge forskellige metoder, diverse simuleringsmetoder. Når der er blevet udviklet et VR-system, så man fysisk kan gå ind i molekylerne og kigge sig omkring og se en 3D-version af et meget forstørret molekyle. Det giver en meget bedre forståelse, synes jeg. Eller i hvert fald sådan intuitivt, at man kan være inde i molekylet og ikke kun se en 2D, og så kan jeg rotere rundt og kigge op for den sags skyld. Det er meget spændende deroppe. Studiemiljøet, det er en blanding af meget seriøst, men også utrolig sjovt, så man kan sagtens let gå fra at have en joke til at have en seriøs samtale om et stort verdensproblem.